Velkommen til. I dag går turen til Reersø. Vi skal ud og fiske på noget revl. Det bliver spændende. Jeg har været på Reersø før, det er mange år siden. Vinden er dum på mine hjemvendte kyster, så vi prøver at køre til den anden ende. Altså, det er jo en køretur på en time, halvanden. Så står vi i spritnyt fiskevand. Revlen har jeg aldrig fisket på Reersø, så det bliver lidt spændende. Der burde være rigtig, rigtig gode forhold. Vejret er godt. Der er faldende vand. Startende nu. Så, og vi er der om 40 minutter cirka. Så det passer perfekt. Brugt en masse tid på den åbne kyst. På Stevns, hvor det har været svært. Det har været svært fiskeri, så nu skal vi prøve noget andet. Så det bliver Reersø. Følg med. Meget sikker på, at det giver fisk. Brun i luften. Dirty. Men lad os se, hvad der sker. På første kast. Vi kan finde nogle fisk. Det er ikke gået skide godt indtil videre, men det skal jo være her. Jamen, vi er gået på land. Lige for at få det sidste af bunden med. I stedet for at stå ude i det. Så vurderer jeg her, at jeg godt kunne tænke mig lige at prøve at få det med. Da der er mulighed for, at de kan stå herinde. Jeg ved ikke, om man fornemmer, at der er det ene strømskæl efter det andet herude. Og det kunne godt være rigtig godt. Det skubber lidt rundt på tingene herude, og det kunne godt få dem til at stå sådan rimelig tæt herinde. Det er faktisk sjældent, man ser det så tæt på det. Der føles som om der var noget der. Nej, der er ikke. Og det er sjældent, man ser det her strømskæl så tæt på land, for det skal altså prøves fiskes lidt seriøst. Nå, jamen vi er jo ved at have prøvet alt, så tænker vi prøver det sidste kast. Så er det på Vestsjælland.
I hvert fald i den her omgang.